I har jo lavet virkelig en af de helt store overraskelser i år, Den Skyldige. Målet var at lave en film, som vi selv havde lyst til at se. Jeg tror faktisk, noget af det, som har gjort, at den er gået så godt i biografen, er, at det kommer bag på folk, at det overhovedet kan fungere. At det ikke burde fungere. Det burde være kedeligt at kigge på en mand, der snakkede i telefon i 90 minutter. Ideen kom jo fra et YouTube-klip i virkeligheden, som var et rigtigt editoropkald. Et amerikansk slags. Ligesom i Den Skyldige, en kidnappet kvinde ringer til 911 og sidder ved siden af sin kidnapper i en bil på motorvejen. Og fordi hun sidder ved siden af kidnapperen, så blev hun nødt til at tale i koder. Altså, jeg synes, det var helt vildt spændende, men det første var jo, hvordan kan vi komme ud af alarmcentralen? Og det forsøgte vi at gøre, jeg tror, i 20 drafts, men jo mere vi kom ind i det, jo mere spændende blev det bare at blive på alarmcentralen. Følelsen er, at du lytter til telefonopkald, men at du bagefter har en følelse af, at du har set det her personer. Du har set kvinden, du har set bilen, hun kører i, du har set vejen. Det var ligesom udgangspunktet. Hvad er I gang i nu? Hvad sker der med jer? Er I gang med en ny film? Den svære tur.